divertere. Kan du tage det sammen? Okay. Du bliver nødt til at blive tåret. Men nu ser det godt ud, når du går. Godt? Ja. Det kan du ikke. Ja, du siger også, at du er inde i min. Hvad tænker du? At du er mere end min. Nå, hvad betyder det? Altså, hold kæft, du. Nej, hun siger jo, den bedste tid er sammen med dig, Lykke, fordi jeg ved, når vi er hver for sig, så er du mere end min. Ja. Jeg tror, du er sådan, du er inde i, du er stadig inde i mig. Så okay, nu skal jeg ikke gøre mig så klog, men det er jeg sikker på. Du spolerer altid min sang, når jeg siger. Du spolerer altid min. Nå. You are my best friend. If I'm dying, you dying with me. Ain't no choice.